Bundmorænelandskabet er den mest udbredte landskabsform i Danmark. Mange steder i Østjylland, på Fyn og på Sjælland vil man kunne støde på denne landskabsform, der er karakteristisk ved sine lange bløde bakker og sine vidtstrakte flader. Bundmorænelandskabet giver en idé om retningen af gletsjerens bevægelse. Her på Gyllingnæs i Horsens Fjord ses en såkaldt Drumlenbakke. Drumlenbakken dannes, når en gletsjer bevæger sig hen over et område, hvor sedimentkornene er større end i den omkringliggende jord. Gletsjeren vil have svære ved at erodere i det område, og når gletsjeren er smeltet væk, vil dette område stå tilbage som en bakke, der er langstrakt i isens bevægelsesretning. Drumlenbakkens kerne består derfor af sand eller grus, der er aflejret i tidligere istider. Weisel-istidens gletsjer bevægede sig hen over disse aflejringer og skabte Drumlenbakkerne. Ser man på alle Drumlenbakkers retning over hele Danmark, vil man altså kunne bestemme Weisel-istidens gletsjers bevægelsesretning. Langt størstedelen af den del af Danmark, der var dækket af is, er dog ind som bundmoræne landskab. Bundmoræne landskabet dannes under gletsjeren. Friktion mellem gletsjeren og overfladen gør, at gletsjerens fod smelter. Noget af det sediment, der er indlejret i gletsjerens is, vil aflejes på overfladen. Imens vil jorden under gletsjeren tø og blive vandholdig, og det medfører jordflydning. Dermed bliver bundmoræne landskabet en udjævnet udgave af det oprindelige landskab. De steder, hvor jorden flyder fra, vil den eksponerede frosne jord indeholde sten. Disse blokke sidder fast i den frosne jord, imens gletsjeren flyder ovenpå den. Når det sker, vil stenen langsomt eroderes, så den får den karakteristiske halve æggeform med en stødside og en læside. Faktisk på samme måde som Drumlenbakken, bare på mindre skala. Disse sten vil ligesom Drumlenbakken kunne bruges til at bestemme isens bevægelsesretning. Ved hjælp af Drumlenbakkerne og sten, der er fastfrosset i bundmorænen, vil man altså kunne bestemme isens bevægelsesretning. Men bundmorænen vil også kunne bruges til at bestemme, hvorfra gletsjerne har deres udgangspunkt. De sten, der ligger i bundmorænen, er næsten alle ledeblokke. Ledeblokke er bjergarter, der er dannet langt fra Danmark, men ført hertil af isen. Selvom bjerge ved første øjekast ser meget ens ud, vil der lokalt være forskel i den sammensætning, de bjergarter har, der udgør bjerget. Finder en bestemt bjergart, vil man derfor ret præcist kunne bestemme, hvorfra den bjergart oprindeligt kommer. Rumpeporfyren, som oprindeligt er dannet nær Oslofjorden, findes hovedsageligt i Jylland. Det skyldes, at gletsjeren, der dækkede Nordjylland, netop havde udgangspunkt i de norske fjelde og altså bragte rumpeporfyren med sig til Danmark. På Sjælland er rumpeporfyrene sjældne, men man finder bjergarter som Ålands kvartsporfyr, der som navnet siger er dannet på Åland. Åland ligger i Østersøen, så den gletsjer, der dækkede Sjælland, har altså bevæget sig igennem Østersøen. Bundmorænen kan altså fortælle os noget om gletsjernes bevægelsesretning. Men ved at se på det materiale, der findes i bundmorænen, vil man altså kunne bestemme, hvorfra gletsjeren havde sit udgangspunkt. Står du i et fladt landskab med lange, bløde bakker, så står du sandsynligvis i et bundmorænelandskab.